synes, det er vigtigt at have en rejsepartner til at varetage alle de aktiviteter, vi har i den sportslige afdeling. Jeg ser det meget som to ret ligeværdige brands, men i to vidt forskellige brancher. Helt grundlæggende så forstår begge parter, at det handler om at skabe nogle unikke oplevelser, både på, men også uden for banen. Og der er ingen tvivl om, der er kæmpe stor forskel på, om det er en partnertur, vi laver, eller om det er for den professionelle del af klubben. Der er opgaverne meget, meget forskellige. Og at have nogen, der har forstand på det, kender markedet, kender rundt alt til det, det giver en tryghed i, at vi ikke står med en eller anden ubekendt faktor. En partnertur for os som fodboldklub handler i høj grad om at skabe en værdi, som du ikke kan skabe i det daglige. Som vi ikke kan skabe, når vi sidder på hver vores side af bordet i et mødelokale. Det handler om at putte nogle unikke og sjove oplevelser i vores fælles relationer. Så det er i virkeligheden de ting, som vi kan fokusere på, når vi ved, at turen at den er i orden og godt arrangeret. Og det er vigtigt for os, at vi har den der ensformighed, at vi rammer ind nogle af de samme værdier. Vi ønsker at skabe nogle store oplevelser sammen. Jamen, vi har behov for først og fremmest en så behagelig flyvetur, som vi overhovedet kan få. Et hotel, der matcher de krav, vi har til alt fra mad til hvile, til restitution osv. Så det gør også, at vi skal være enormt agile, men der er der nogle helt andre regler. Der har vi jo en rider for, hvad der skal være, hvorfor det skal være et tidspunkt, og det er meget stramt styret, så det netop kan give noget ro til hele den sportsgruppe, der er afsted. Og så generelt en sans for detaljen, fordi at vi ved ikke, hvad der møder os, så vi skal sørge for, at vi har en plan A, B og C på næsten det hele. Og der er det vigtigt, at der er nogen, der har bolden på den, og det har de. Lidt ligesom I scouter, jamen så tager vi faktisk også ud og scouter lidt i forhold til, hvad er det destinationen kan, hvad er det for en kvalitet, hvad er det vi skal vælge til at vælge fra, for at få den der høje kvalitet på produktet. Så det her gerne skal køre som sådan en glat maskine, som man ikke rigtig tænker så meget over. Det er faktisk det, der er lidt nøglen ved det, at det ikke skal fylde noget i spillernes eller trænernes hoved, men tænker, at det er sådan business as usual.